Hej, og velkommen til Pauls filmsamling. Nu skal vi videre med M som end. Så ja, lad os bare starte. Jeg har min Robinson, som er rigtig god. Disney-klassiker, nummer 47. Så, den er rigtig god. Den er en rigtig gammel en. Ja, gammel. Den er lidt ældre i hvert fald end den. Mr. Tim Bassem Hus, den er nummer 26. Også en rigtig god Disney-klassiker. Kan rigtig godt lide den. Så har jeg min lillebror og storsmøren, og min lillebror og Bølle, det vil sige 2 og 3. Jeg har også etteren et andet sted, ved jeg. Så den skal nok dukke op. Mr. Deeds med Anno Saner er også en rigtig god film. Vi har Monsterhuset, også en rigtig god film. Vi har Midnight Run med Robert De Niro, rigtig god film. Har set den, så en gang fjernsynet og synes den så spændende ud. Og som den vil jeg have. Så en god klassiker, Mrs. Doubtfire med en god Robin Williams, rigtig fed film. Den er virkelig fed, den kan jeg virkelig godt lide. Så har vi Mandy kan det engelfæs, også en med Hvor spændende Chance Hill. Den er helt tilbage fra 1968. Men det er nogle gode film, de er med Hvor spændende Chance Hill. Jeg kan meget godt lide dem. Så har vi en her, der hedder Maximum Conviction med Steven Seagal og Steve Austin, altså Stone Cold Steve Austin, som er tidligere wrestler. Så er Miracle, en god dansk film. Og hvordan til en af den kendte, det var faktisk fordi jeg så den som teaterstykke, fordi de lavede det som teaterstykke på min folkeskole. Der er nogen, der lavede den som teaterstykke, den her. Og jeg synes, jeg så den var fed, så tænkte det kunne være. De sagde den var fra en film, så er sådan, den skal jeg sgu lige finde og se. Så købte jeg den og så den, den var fed. En Morten Korch-film, Mosekongen, også en rigtig god film. En rigtig gammel en, 1950 er den fra. Så har vi Mickey Smags Jul, Sninde hos Mickey. Også rigtig god. Så har vi en gyser, Mørkeleg. Jeg kan meget godt lide den. Det er sådan meget god. Den er sjov, den her. Mus i eget hus. Den er sjov. Jeg har set den, fordi mine forældre har den på DVD. Sammen med en anden en. Den kommer vi til, for jeg har begge to. Den anden er så under P. Den anden, så den skal I nok få over at se, hvad er. Så er der 3 der hører sammen. Jeg har også næsten alt. Jeg mangler lige en. Det er min 1 med John Cena. Det er min 3 Homefront med Mike, også kaldet The Miz, WWE Superstjerne. Og min 5 Battleground med en helt del wrestler. Miz, Bo Dallas, Heath Slater, Curtis Saxon, Naomi og Maryse. Rigtig god film. Jeg har også 4 og 2'eren. Jeg mangler kun 6'eren. Mifa i Joanneby, også rigtig god. Med Jors Oppasser, en god dansk klassiker med De Passer. Den er virkelig sjov. Og De Passer, han skal være oppasser for Ove Sprogø. Så er der Morning Glory med Harrison Ford. Og så er det god film. Det er det. Så er der Vi sødes børn, de gamle. Jakob Strøbø som Erik. 2'eren på Rødsrejse. 3'eren Vælter Byen. Og 4'eren Når de er værst. Der kommer 4 af dem her jo. Med mine sødes børn med Jakob Strøbø. Han er så kun med i 3 af dem, fordi den her er ikke med i. Så har vi Møde på Cassiopeia, og rigtig god dansk film. Og den sidste i første bunke, Monsters University,
og Monsters Inc. Begge to rigtig gode film. Disney-klassikere. Eller i det her til Disney Pixar-klassikere. Det var første. Der skal vi videre med nummer 2. Den ligger lige ved siden af. Man of Steel. Kan jeg ikke snakke så meget om, jeg har ikke set den. Så har vi Mordet på Orientekspressen. Jeg har ikke snakke så meget, jeg købte, fordi jeg synes den så spændende ud. Jeg kan godt lide sådan noget krimi noget. Så jeg har ikke set den. Marine 4. Moving Target, også med MS. Den har jeg altså ikke set. Mr. Bean, den ultimative katastrofefilm, som er den første. Jeg har også toren et eller andet sted. Den dukker nok op. Så har vi to, der hører sammen. Mig og Mafian, og Mafian, det er også mig. Som er to film, de her passer. De er virkelig sjove. Så har vi Mumien. Rigtig god film. Så har vi de to her. De styrer sig med. Matrix Revolutions og Matrix Reloaded. Jeg har set den første, som også er et andet sted. Undskyld mig. Det må jeg undskylde. Midway har jeg ikke set nogen, men glæder mig til at se den. Hvad var det? Hvad var det? Jeg synes, jeg hørte noget. Mostly Ghostly fra R.L. Stine. One Night in Doomhouse med Danny Trejo blandet fra Spy Kids. Og Sean Uli nævner ham. Han er også med her i Machete Kills. Der har vi også Mel Gibson og blandet Mel Gibson i hvert fald. Kan jeg se. Så har vi endnu i sammenhængen. Den er så godt nok. Haunting Hour. Tænk ikke på dette. Tænk ikke på det. Så har vi to hejfilm. Først Meg, som jeg faktisk var inde til biograf med mine forældre. Den var god. Og så har vi Mega, som er en anden en. Den hedder også Megalodon. Rigtig god. Mor bag rattet. Og så meget sjov dansk film. Så har vi to til. Masken 1. Og så, som så er efterfølgeren, Jagten på masken, kan man sige. Begge to rigtig gode film. Så har vi Max Payne 1 og Max Payne 2 Sidste Skrig. Jeg har også træerne på Blu-ray. Så har vi Mr. Bean 1, volumen 2 og volumen 4. Altså volumen 2, 3 og 4. Hvor der er en masse afsnit på. Merkur, rigtig god dansk tv-serie, som jeg har fået med i. Så har jeg Muppets, sæson 1. Og den er altså delt op i en... Det er så i mine egne æsker, jeg har tomme æsker, som jeg putter nogle disk i. Fordi den gamle jeg havde, hvor de her var i, der må gå i stykker. Der var de her i gået i stykker. De her holder her gået i stykker i den. Så jeg må nødt til at skille mad. Og så gør jeg det, at så lader de sådan af den her. Det er derfor, at den er fordi i to. Så ved det, så bør vi ikke at spørge. Miami Vice har jeg ikke set nu, så jeg ved ikke, om den er noget værd. Lad os se. Mit gulkortet. Rigtig god juleklæder. Martin Kids jorden rundt. Jeg gør det Martin Kids til. Jeg så dem dengang jeg var barn. Jeg kan meget godt lide dem.
Max-serien. Den komplette tv-serie. Madonna Musical. Fra 08, står der. Den er rigtig god. Den anden så vi kender. Så har jeg en MVP 205. Jeg har 2. Jeg har den, og så har jeg en anden en. Den kommer vi til, når vi også den. Så har jeg Martin Kittel for begynder. Verden for begynder. Volume 1 og 2. Og så har jeg Martin New for begynder. Og så kan vi på 07. Og så har jeg 2 Monner Rislund. Ja, den her der hedder De nøgne heste for Upernavik. Og så har jeg Monner Rislund i Køge. Den første. Matrix. Møgunger. Det var også en god dansk film. Mødergruppen. NGP-missionen. Midnight Sun. Marmaduke. Og så er det god film. Min bedste fjende. Maze Runner 1. Maze Runner 2, Infernoet. Og Maze Runner 3, The Dead Cure. 3 gode film. Sum alle 3 i biografen. Og de er fede. Så har jeg mit søsbørn med Peter Ganser, den første. Mit søsbørn i Sten, som er 2'eren. Og mit søsbørn i Køben, som er 3'eren. Mary Poppins, den første. Og Mary Poppins Returns, som er 2'eren. Der vil jeg nok sige, der er den bedst af de her, men de er udmærket alligevel begge to. Eller 2'eren er også udmærket. Marine 2 med Ted DiBiase, som er tidligere wrestler. Nu er hans far også. Ja, det her er jo sammen, jeg lige skal have. Det var det. Der var det. Det er Marvel Movie. Marvel går til filmen. Rigtig god. Vi har Muppets Take Manhattan. The Great Muppet Caper. Muppets fra rummet. Muppets Skatteøen. Eller Skatteø. Selve Muppets fra 2011. Den nye der kom. Og så Muppets Most Wanted. Jeg kan godt lide Muppets. Skatteøen er nok den jeg har set flest af. Det er den jeg har set mest som barn. Det er Martian. Og så er det en god film, jeg kan meget godt lide den. Så har vi Maggie på Beverly Place. Så. Milo på Mars. Maiden Heist. Mød vores nabo. En meget sjov film med Ben Stiller. Og Drew Barrymore. Og så er den faktisk instrueret af Danny DeVito. Ja, den er virkelig god. Så har jeg Pingviner på Madagascar.
Så har jeg Madly Madagaskar, som er en kortfilm. Valentinsdag kan jeg se. Så har jeg Madagaskar 1 og Madagaskar 2. Og også 3'eren. Lille Fockers, fordi den hører med til Meet the Parents og Meet the Fockers. Madagaskar 3. Moomin Returns. Mr. Beans ferie. Mostly Ghostly. Have you met my girlfriend? Eller girlfriend, eller hvordan den skal udtales. Mig og min lillebror. 1. Mifa med sine venner. Macaco. Også rigtig god. Meet the Fockers og Meet the Parents. Også nogle rigtig sjove film. Med livet som indsats. Morsat Endless, som jeg ikke har set endnu. Har hørt, den skulle være god. Har jeg hørt. Mike and Dave Need Wedding Dates. Ja, den er meget sjov. Den har jeg nemlig set. Den kunne jeg meget godt lide. Med Zac Efron blandt andet med i, og Anna Kendrick, Adam Devine og Aubrey Plaza. Så har vi Monsterhjerne. Rigtig god film med blandt andet Kjeld Nørgaard og Peter Mygind blandt andet. Det er også meget sjovt. Så har vi 3 stykker her. Hvis jeg spørger mellem Nordland, Søstersbørn alene hjemme, og Søstersbørn i Afrika. Og så har vi Mamma Mia 1 og 2. Også rigtig god film. Ja, undskyld mig, jeg sidder og gaber, det ved jeg. Det ved jeg. Musik og Fis med Fønne Gård og Jette Torp, der er også en 2'er. Den skal jeg også have fat i på et tidspunkt. Så har jeg Men in Black 1, Men in Black 2 og Men in Black 3. Og så har vi Mulan og Mulan 2. Og der kommer til at den live action der. Mulan live action, den er jeg ikke så begejstret for. Den var jeg heller ikke så begejstret for. Den var ikke så god. Det var den ikke. Og så har jeg en god Blu-ray-stak her. Jeg har 4. Men in Black International. Jeg har Mordecai med Johnny Depp. Rigtig sjov, har set den nemlig. Max Payne 3 på Roskilde. Den er også meget sjov. Ja, jeg har en yndlingsscene, jeg synes er meget sjov. Der er noget med Sten Kold at gøre, altså Lars Bums karakter. Martha har jeg også, men den er også vildt god. Madklubben er også vildt god. Masquerade, eller Masquerade, skal man udtale på dansk, med Bella Forne. Den er faktisk også rigtig god. Den kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Så har jeg Med om natten, yeah, Med om natten. Og Erik Clausen. Rigtig god film. Så til sidst har jeg også selvfølgelig Matador på Blu-ray. Jeg havde den på DVD før, hvor det var enkeltvis. Her er det samlet simpelthen i boxset. Det er jeg simpelthen rigtig glad for. Så det er jeg simpelthen glad for at have den. Jeg kan godt lide Matador. Noget jeg også egentlig også skal helt klart på Blu-ray på et tidspunkt. Det skal nok komme samlet set. Det er Olsenbanden. Dem har jeg ikke på Blu-ray. Jeg har på DVD indtil videre. Men det skal jeg nok komme til at se, når vi når til O. Jo. Så. Men det er ikke næste gang. Næste gang er det jo N, vi når til. Port Synsang med N. Det er den, vi skal snakke om næste gang. Så ja. Men jeg håber, I nød det.
Hvis I kunne lide det, så må I gerne like og subscribe. Ellers så må jeg gå indtil vi skal ses næste gang, når det er med N. Så ha' det godt. Hej.